Jeg tror der er 50-50 om hvem der gør hvad her. Det er bare hende, der går almindelig væk, så hun bliver tynd. Men jeg tænker sådan lidt på, hvis vi nu til næste gang, så gør I dem alle sammen våde. Så er de ikke større. Nej, så er de jo ikke så store. Med det,